Vi er på foodtech-messe i dag og holder lidt pause fra det vante bachelorarbejde. Og som studerende, så er det jo ikke overraskende at blive endt her ved smagsprøver. Og der er mange smagsprøver, og det er lækkert. Det er i princippet kun teknologien omkring fødevaren, man arbejder med. Det er mere end det er selve fødevaren, selve det er bagebrødet. Det er mere, hvordan kan vi bage brødet på en optimal måde. Cut. Åh, cut.